putter ned nu. Ja. Det er jo noget højere, stille og roligt. Ja. Er der ellers noget derude, eller har den fået al jeres opmærksomhed? Den har fået al vores opmærksomhed indtil videre. Så er der stadig mulighed for at finde noget. Tak. Jeg sidder brænder fast. Okay. Det er også værd at med. Ja. Der var to, der var samtidig der. Den der bilen, der er væk, der. Ja, den ligger ude i vandet nu. Der ligger i vandet. Har du ikke set den nu? Jo, jeg så fløj blokken, så... Nærmest lettere at finde nu, vil jeg sige. Det er bedre at finde den nu end før, fordi den fik med hovedet ned fra.